Fordi jeg har slægtforskning fra en tro som og der har gået meget. Det er spændende at se, hvordan det går op. Det er jo ligesom, når man mødes og holder fest, og det er det jo. Så det er rigtig dejligt. Vi vil gerne fejre, at vi er kommet rigtig godt i gang med vores netværk. Nogle af jer har muligvis været med. Jeg ved, at nogen har været med sidste år i slutningen af august, hvor vi startede op. Og hvis det sagde, at biblioteket stiller sig til rådighed, vi vil gerne lave et netværk for de der 50 plus, der godt kunne tænke sig at mødes på kryds og tværs via interesser, og der er noget, man godt vil snakke med andre om her og nu. Mødes fysisk, mødes på nettet. Og vi har så arbejdet vores hjemmeside og vores ageforce.dk her i efteråret, og nogle af jer har været prøveknuder, og nogle af jer synes, kan det her ikke lige godt lige til at gå lidt hurtigere, sker der ikke snart noget. Men det tager tid at udvikle sådan noget her, selvom vi har haft nogle fantastisk gode udviklere til at lave vores platform, den elektroniske platform. Vi gik rigtig i luften her 1. januar, og ret mig, hvis det ikke er rigtigt, vi har fået noget med cirka 10 medlemmer om ugen. Lige nu, vi har lige taget statistik, vi er 450 i dag. Ja, jeg vil også gerne som repræsentant for brugerne. Ageforce, det er jo i virkeligheden os. Det er os brugere. Ageforce lever kun, hvis vi er aktive. Kom op af sofaen og hen til PC'eren. Ageforce er ikke et underholdningsprogram. Det er noget, man selv skal tage del i. Og så vil jeg også lige sige omkring det her tag selv-bord derovre. Der ligger nogle, især nogle brevkort, jeg ved, at der er mange flere et andet sted. Og dem synes jeg, I skulle tage med, og så kan I passende glemme de forskellige steder, hvor I kommer. Sådan så de kan ligge, og andre mennesker kan blive interesseret og komme ind. Så hvis man tager det ind og Derfor vil jeg læse nogle af mine digte, som i virkeligheden er nogle betragtninger over en almindelig mands almindelige liv, når han er middelalderen. Vi møder ham, mens han stadig går på arbejde en tilfældig morgen. Jeg er noget længere derovre i den morgen, så det er to af de bøger, jeg har lavet. Og her er så en lille novelle, der er kort. Den hedder Lågen. Den kan også hedde Springtur. Og når du så tænker over den, så er den egentlig sådan en lille bitte smule uhyggelig. Og det er også... Jeg er med i slægtsgruppen her på Ageforce, og jeg vil sige som start, det er, at jeg har dyrket slægtsforskning sådan godt og vel 3 år. Så, og jeg vil da også komme med en tilståelse. Det bliver jeg vist nødt til, selvom I så bliver vidne på det. Jeg har forsøgt maling, så er det ikke så svært at skrive ud. ellers har jeg været i den med håndholdet. Det vil jo være
Jeg har været på Bornholm, hvor jeg har taget Nordfjord. Og når klokken var 1, så er jeg været tilbage igen i København. Og jeg har lavet noget. Når man måske har mødtes på nettet, så er I også mødtes, om i hvert fald her, fysisk, og har mødtes om at planlægge det her, og vi kan jo alle sammen nyde det lige i øjeblikket. Så tak. Stort tak.